Yes, jeg viser lige det track stack med convolution rumklang, som jeg allerede har lavet. Jeg vælger her et audioinstrument, og så kan jeg gå over i mit library herover i venstre side, og der kan jeg vælge en user path, som er min C pentaton. Så kommer der sådan et track stack op, og jeg kan se det er et track stack, fordi det består af flere forskellige spor, der er samlet under et spor. Og der har jeg det er noget, jeg selv har lavet det her. Det kan jeg kalde en impulsrespons, og så har jeg alle tonerne i en C-pentaton i 2 oktaver. Og mit hovedspor, der er der en række sends her, og de sends, de sender til de her spor her. Så når jeg åbner for den her, så sender den til C1, og når jeg åbner for den her, så sender den til C3 og E3. Jeg vælger en lyd. Jeg vælger en cello-lyd her, som jeg har indspillet, og så laver jeg, den er åbenbart indspillet som stereo. Så har jeg her min impulsrespons, og min cello-lyd, den lyder sådan her. Og der vælger jeg så lige at bare tage det første af den. Jeg kan bedre høre den her. Den lyder sådan der. Så vælger jeg at sende den til... den lyder sådan her. Og hvis jeg så sender den til bus 1, C3. Sådan der. Så vælger jeg at sende den til bus 3, så sender den til E3 og C3. Jeg kan vælge at sende den til G også her ved at åbne for bus 4. Det kan jeg godt lide, det der. Det er det, den siger. Så bouncer jeg det ud, og det gør jeg ved at bounce ud i Logic, ved at trykke Command B. Og så tilføjer jeg den til projektet her, og siger OK, og så smider den lige her. Jeg kalder den CEG. Og så ligger den herinde, her. Jeg kan trække den ud her nu. Og så har jeg selve tonen. Og det første er jeg ikke interesseret i. Men det næste interesserer mig meget. Det her, det kan jeg godt lide. Det vil jeg gerne arbejde videre med. Jeg kunne eksempelvis tage en delay på. En echo boy her eksempelvis. Lige vælge space echo med noget feedback og noget ping pong, et eller andet. Så lyder det sådan her. Det synes jeg er fedt. Så bouncer jeg den ned med ECHO boy. Så har jeg en ny fil nu, som ser sådan her ud. Yes.